Position 20-skift. Hey, kom. Kom nu. Ja. Ud med. Kom nu. Ja, ja. Ja, det er roligt. Nå ja, kom ind. Kom. Ja. Kom nu. Det er nogle natøj. Så lige bukser der. Ja. Kom lige ud en gang. Ja. Hvad er det, du har? Ja, det er vandtøjer. Jeg havde heldigvis nok fået taget det ind i kogen. Det var sgu da heldig. Det er anden par, du tager det. Det er godt nok okay vandtøjer. Kan jeg kende dig? Hvad fanden sidder han og laver ham bagved? Den... Så han ikke er fedt ham et eller andet dernede på trappen. Ole, prøv at droppe det i gang med. Der kommer en ned mod jer nu. Han har langt hår og en blå vatteret jakke på, og så har han sådan nogle spraglede bukser på. Og Ole, jeg har også sælgeren. Han går den modsatte vej sammen med en pige, tyskift. Og nu løber han altså stærkt, tyskift. Neumann forbindes, tyskift. Neumann eller Michael Møller forbindes, tyskift. Hvad var det irriterende? Kan vi se, hvor gemmer du det her? Der er ikke nogen irriterende. Du går jo ikke ind i baggården for at snakke med ham, vel? Det kan vi lige så godt gøre på gaden. Jeg kommer og kigger efter en. Hvem kigger du efter? Det er så mange mennesker i travlen. 0587. Bjarne. Erik Petersen, Charlie 10 skifter. Station, det er modtaget, og vi har en mere. Nej, det skal op på en anden side, der sker, kan jeg se. Det kan være, vi skal fjerne den her ops her, og så rykke over på en anden side. Skal jeg finde et andet sted at stå? Vi skal finde et andet sted at stå. Ja, det gør vi bare. Du skal også finde et andet sted at stå. Ja, selvfølgelig. Find et andet sted, du. Nej, nej. Vi skal finde et andet sted. I sidder forkert. Forkert sted, I sidder. Det er 3-2-12. Jeg kan lige godt finde i opgangen. Kom også, mennesker. Ja, ja, hvad er det? Hvad er det? Og du kan godt rejse dig op. Så kan jeg stoppe. Det er en underhøj. Rejse dig op. Hvorfor har du dine penge fra? Jeg ruller folk. Du ruller folk? Ja. Det er da ikke særlig smart, altså. Men på en måde skal man jo have penge. Det er jo ikke særlig smart at sjælpe gamle for alt sådan af, hva'? Ja, det er sgu ikke. Hvem er de penge, du har fået her? Til at købe det stof for? Det er min boligsikringspenge. Skulle du ikke bruge dem? Til noget andet end stof? Det er derfor, du har fået den, ikke? Nå, men altså, det, du betaler jo, når det er, du får boligsikring, ikke? Det er jo fordi, du betaler til 2.000 i husleje også. Og så mener de, at du skal have 200 kroner til gode tilbage, ikke også? Det vil sige, det er jo nogle penge, der er dine egne penge. Jeg bruger jo min egen bistand, ikke? Så det er jo min egen bistand at få tilbage igen og få boligsikring, ikke? Der var kringel af den der nu. Jamen, jeg ved det. Jeg er ikke så meget ind i, hvad boligsikring er. Jeg skal være helt ærlig. Jeg har fået det engang. Jeg ved bare, at det er nogle penge, du får tilbage ud af de penge, du får i din husleje.
for at du skal have flere penge til dig selv, ikke? Hvad med dig? Hvor får du dine penge fra? Jeg trækker. Du trækker? Ja. Hvor længe har du gjort det? I mange år. I mange år? Ja. Siden jeg var en 17 år eller sådan noget. Men siden så har jeg haft opad. Jeg har ikke trækket nu det sidste 2 år. Men nu startede jeg her for 3 uger siden igen, ikke? Men jeg er ved at få donor, dom over redden. Jeg vil hjælpe med at få donor igen, ikke? Mm. Så jeg var over i Engelsløb, skal jeg gå, og vi skal fylde noget papir og sådan noget, ikke? Ja. For der er du også slet ikke. Jeg gider ikke mere. Jeg har tævret med 15 kilo. Mm. Hvor meget bruger du for en plage af penge? 1500 måske. Hvor køber I hen? Det er jo lige så godt som os, hvor vi køber det hen, ikke? Ja, I ser jo hver dag, hvor vi går hen, og hvor vi ikke går hen, mand. Samle jeres ting sammen, også, så lad være gå herind igen, ikke? Fordi det er altså et uhyggeligt svineri, der er herinde. Ja, selvfølgelig, men undskyld spørger, skal huset ikke lukkes? Det er mest dumme, fikser det. Derfor skal det altså ikke... Nej, men jeg spørger bare, skal det ikke lukkes? Nå, nej, men skal det bare på. Det er alligevel bedre, at man går herinde, man går ned på et eller andet offentligt toilet, hvor der er, der kommer andre mennesker. Der bor altså nogen her stadigvæk, skal der. Gør du det? Ja. Okay, undskyld, og så må jeg heller ikke morgen. Du har været derinde før, ikke? Jo, jeg har været derinde. Og fra trappen der, vindeltrappen, der kommer ind sådan et forrum, hvor der står et billiard. Jeg kan se, der er et billiard. Der er billiard, ja. Og en sådan en spillemaskine. Mm. Lige fast på knolden der. Så lige tager mig, når jeg står på trappen. Nu er døren lukket. Man burde... Nu skal han banke på sig. Ja, åbenbart. Han kommer ikke ind. Sådan, så er der en. Jo, der kom sgu nogen op. Ja, de har været nede i, kælderen. De siger, der ligger et eller andet dernede. Eller? Ja, der er sådan en, krybekælder, hvor de kan sidde nede. Og der sidder de nede og ryger. De har taget stearinlys og sådan noget ned, så de kan se om aftenen. Var det bare en gadepisser, eller? Det skal vi gøre. Hvordan går det i øvrigt i klubben derinde? Den er vi fuldstændig styr på øvrigt. Det bliver simpelthen gennemfrøftet alt, hvad der rører sig i øvrigt. Ja, det er udmærket. Det er med at sejle længe nok. Sejlet? Det er så vildt gang inden derinde. Men det er lige indtil næste uge, så vælter vi lortet. Udmærket. Og det bliver simpelthen med, håber vi da, med kendelse fra den. Så er der 3 andre steder, som skal have, som vi tager samtidig med. Ja. Hvad er det langt siden, det er med det i Vanette? Ja. Ja, hun er altid med det. Alt. Skal vi prøve at tage hende? Jo. Så, nu kommer kom nu ind. Ja. Jeg skal lige have et billede, så. Oven i købet med en dansker. Med en dansker? Ja, ja. Den langhårede abe, den er. Det er sgu ham, den er. Prøv at se her. Prøv at se. Hvem er det, så? Nu holdt han ham tilbage. Nu går han ned i kælder, skal man se. Det kan sgu gerne ligge nede dernede. Vi ved, at vi får en handel lige om lidt. Ja, den gamle, han er gået ned i kælder. Så kan man se, den kommer han igen. Der, ja. Der kommer han. Den kommer også ned i hånden. Prøv at se på foran. Der var han. Sådan. Han har da sgu til at ligge nede i den kælder der. Ja. Kender vi ham der? Nej. Skal vi bare ham til sammen? Men vi kan bare lige tage ham på tjekken. Nu skal han nok op i klubben. Det er ikke godkendt det før. Han kan da ikke sidde fedt rundt med det dernede. Nej, det kan man se. Så, nu kommer de 2 andre igen der. Der er sgu noget derinde. Ja, ja. Prøv at se, han står og kigger. For at se, om de går ned og tager det, han er gemt. Ja, nu skal du bare se. Nu skal han tilbage og tjekke. Ja, han vogter over hans sted. Kæben er brækket, ikke? Men det ved man jo så ikke endnu, vel? Men altså, der var kæben og brækket, så gået ud igennem det ene øre, også? Og ud igennem trommehinden, ikke? Men slaget har været så kraftigt, at der også er sprunget trommehinden i det andet. Og alle hans tænder herinde, de var væk. Det var en grim skade. Ja, det er. Jeg har prøvet at tænke dig engang, hvad har han i... Hvad har han i sparekassen? Man havde ikke, hvad var det? Han har ikke noget. Nå, han har anket den der på 5 måneder, ikke? Blev dømt for trusler mod vidner og disses pårørende. Ja. Der er han lige blevet vendt om, han har fået 5 måneder. Ikke? Og ved fra både Tommy og Henrik, at han er rigtig led. Nå.
sagde de også, det der med, at du var bange for rockerne. Altså, det var meget fint, ikke? Men altså, det havde ingen grund til, hvad? Du skulle hellere være bange for ham der, for eksempel. Ja, godt nok. God tur ude i det pulveriserende liv. Kører forretningen ikke så godt for tiden, eller hvad? Der foregår ikke noget. Der foregår ingenting? Nej, intet. Hvordan kan det være? Er det fordi, du ikke kan betale din gæld, eller er du helt nede på sokkerne? Ja, ja, ja. Du tager selv lidt stadigvæk, ikke også? Jo. Ja. Hvor meget bruger du selv? Det er så lidt. Hvad jeg kan få fat i? De fleste er blevet taget for øjeblikket, og det er derfor, jeg har været og hente mig så mange gange herinde på det sidste, altså. Hvad har du selv stående? Har du noget stående i øjeblikket, som du skylder? Ja. Jamen, det har jeg fået nu, ikke? Hvor meget drejer det sig om? Meget. Hvor meget? Hvad? 220 dage? 220 gram. Som du skal ind for? Det ved jeg ikke. Var det den sag, du var inde om lige i går, eller hvad? Også det. Det er to forskellige sager. Men det er jo, det løber op i 220 gram, siger du? Ja. Heroin? Ja. Okay, sådan. Det er over et år. Ja, over et år. Over nogle år. Ja, det er det. Jeg vil strække armen med. Stræk lige armen med. Du har slet ingenting. Ingenting. Jeg skal kubbe. Men det skal ikke tage mig efter kubbe. Nej, nej. Tag lige. Du går selv og pakker med det. Nå, jeg skal lige have en opgave. Hvad siger du? Du går selv og pakker med jeg siger, at de små mennesker, jeg kan ikke hjælpe, at de er immun. Jeg kan vise dig. Men det kan jamen, jeg ved godt, hvem der går med det i munden af nærene. Ja. Men jeg kan jo ikke nå at få fat i det, inden de sluger det, jo. Lige nu? Det er jo smadret svært, jo. Så venter 10-15 minutter, så jeg kuber for en. Efter jeg kommer og siger, at jeg kuber for ham. Nej, det kan jo ikke godt være med til, fordi så skal du okay, tak. Med, ja, ikke? Tak, du siger til mig. Hvis der er noget, du skal af med senere i dag, så kom lige og giv mig et præg, ikke? Ja. Nej, han skal ikke gå, Michael. Jeg skal investere ham. Min kollega tror ikke på dig, ja. Den sætter jeg lige her. Og så har jeg min egen... Hvad hedder det der? Kanylehund? Nej. Der er kun de kanyler der? Kun der, ja. Hvordan er det? Det er en halv sæt. Kom op. Nå, for at du den halv sæt. Den ligger vi også. Så er der min smøger. Har du talt nogen til? Nej, det bruger jeg ikke. Og en kronje og min nøgler og en lighter. Det er en tommelomme, og det er en tommelomme. Og så er der to tegnbøger. En med småpenge og en med sædler. Nu igen. Det venter jeg på. Hun er overhovedet til. Nu? Jeg har lige fået tre ovne en anden. Det kan ikke være. Og de lommer, de er også tomme. Det vil jeg også gøre. Det er ikke fast, når jeg får tre ovne en anden. Men så vil jeg godt lige spørge dig om ting, mens jeg har dig. Du står altid. Du hænger altid på de hjørne herovre. Ikke altid, men jeg har et overgået forbi. Ikke altid.
Jeg har været der 10 gange på en dag. Du slipper 10 gange på en dag. Så vil jeg godt spørge dig, mens jeg har dig. Hvordan fanden kan det være, en af dine kollegaer kan komme og køre på mig nu, fordi jeg ikke har nogen sted at bo, jeg får lov at sidde over på den trappe og drikke mig en pister? Køre på dig? Ja, det sagde han til mig, inden jeg gik ned ad gaden. Jeg skal nok køre på dig. Du skal nok få alle de små sædler, de vil give dig. Fordi jeg ingen sted har at bo. Det må du spørge den pågældende kollega om. Ja. Jamen, det skal ikke spørge mig om. Nej, men altså... Det kan ikke være mening. Jeg er lidt træt af de der. Jeg kan ikke hjælpe med, når jeg ikke ved, hvad jeg gør. Nej, vel. Nu kan du se, nu får jeg sådan en sædel igen, ikke? Nej, du får kun at vide, hvem der er mig. Du får en mundtlig advarsel. Ja, det... Du får din anden mundtlig advarsel. Ja, det er nemlig rigtig gættet. Men jeg er træt af det system, jeg ikke kan få lov at være på gaden. Hvad med alle de sorte mennesker, der går hernede og sætter narko? De kan få lov at være der. Vi andre kan ikke få lov at være på gaden. Vi danskere, de er sorte. Går I op på bistandskontoret og siger, at jeg kan godt have noget bistandshjælp. Jeg har med alle, der er sorte i hovedet. Det er første måned, jeg har tjent penge fra kommunen, jeg skal ryge den. Ja. Jeg siger, jeg kan hjælpe dig med store mennesker. Jeg har selv sagt de der lille ting, jeg kan ikke hjælpe af store mennesker. Jeg ved, at det er to en halv lille pakke, jeg skal ryge. Det er ikke... Det er Helge Ram. Det er ikke noget, du ryger selv, eller? Jeg ryger Helge Ram. Morgen jeg vågner op, jeg ryger ingenting. Jeg er syg nu. Ja. Jeg kan åbne en selv kig. Okay. Se til dig, det er to en hel pakke. Det er hver pakke, det er 200 kroner i. Så det der papir, lå nede på toilettet nede på Vesterbro Torv. Det er det her. Han går også og julebenet her med jer. Det var lige, hvad han fortalte jo. Hvor meget har du solgt for i dag? Ingenting er solgt. Hvor mange penge har du på dig? 800 kroner, ikke? Og det er min sidste penge, fordi jeg har købt de der resten der fra kommunen. Hvad får du bistandshjælp af? Ja, bistandshjælp. Og der bruger du til narkotika? Skal du så leve resten af måneden for 800 kroner? Derfor jeg er syg nogle gange. Derfor jeg du er også syg nu, det kan jeg sige på dig. Ja, jeg skal ryge lidt. Men du giver ikke mig chancen. Det er lidt svært. Altså, nu er du sigtet for overtrædelse af loven om euforiserende stoffer. Jeg ved det godt. Så er du ikke pligt til at udtale dig til politiet, det ved du også godt. Ja, ja. Okay. Jeg ved det godt. Jeg har tjert mig ikke langt fra det. Ønsker du at uddybe noget omkring, hvor du har fået stoffet fra? Ja. Gør du det? Hvad siger du? Hvor du har fået stoffet fra? Er det noget, du fortæller politiet om? Hvor du har købt det henne? Nej. Det vidste jeg godt. Det kom ikke som en overraskelse. Det, som vi skal beskæftige os med, det synes jeg, vi lige skal drøfte bare en lille bit smule. I ved alle sammen, det drejer sig om klubben dernede, hvor vi har en flok af indvandrerudseende mennesker samlet. I hvert fald af mørkløde typer, som har været der i nogen tid. Og det, vi mener, der sker dernede, det er handel med heroin, det er rygning af heroin, det er... Måske også stiknarkomaner, det er vi ikke helt sikre på. Og så mener vi, at der er ulovligt spil inde i billedet, at man simpelthen laver hasardspil dernede. Og derfor har vi uroen inde i Sludderøvl, bevillingsafdelingen inde i billedet også. Dan, du har været nede og observeret dernede flere gange, og kan fortælle lidt om området dernede, og hvad det er, du har set. Ja, altså, du har fået en skitse over, hvordan klubben ser ud. Ja. Og jeg kan sige, at i hvert fald i klubben, der bliver der røget heroin, fordi jeg har taget billeder af en udlænding derinde, som vi ikke kender, som står og ryger heroin. Og der har vi lavet en fotoserie med 8 billeder, hvordan han finder det frem, lægger det op på sølvpapiret, og så slutter med at ryge det. Kan vi samles os i andre? Prøv lige at se, om vi kan komme lidt tæt omkring mig og lige kigge på den her, for vi har nogle praktiske problemer.
Se, hvis nu vi skal stedfest, så er det herude, det er Eskildsgade, og så porten, der vender ud mod Eskildsgade, som er den normale adgang. Det her, det er hegn, der er omkring en lukket gård, og det herovre, det er indgange til to boligblokke over fra Istedgade-siden. Nemlig. Og for at komme ind til det der, når man skal ind og handle eller være i klubben, så går man som regel ind ad porten, op ad den der vindeltrappe i stål, og så ind ad den dør, der er her, den lukker ud af. Der er fast bevogtning på heroppe. Der står en mand hele tiden. Og han sorterer det klientel, som kommer og lukker op enten ind eller ud. Så vi har to muligheder for at komme ind. Det er den port, jeg omtalte før. Eller, og det kan jeg egentlig bedst lide, at vi skal ind igennem en fremmed mands lejlighed. Det er nemlig sådan, at de har en trappe ud til Istedgade, hvor de kommer ind og en hoveddør. Men de har en bagtrappe herud til gården. Hvad siger du, Dan? Jeg har lige taget en udskrift over dem, der bor dernede. Og det skal jeg lige finde ud af. Altså, hvem vi kan snakke med dernede. Om der er en hvid mand, vi kan bruge. Til at komme ind igennem. Det prøver jeg lige at undersøge her i eftermiddag. Skal vi lige aftale prisen, ja? Det var jeg kan få en modtag, så. Det var lige tjek. Okay, jeg har forbindelse med 6102, 6102, Wellington. Bum, Citroën privat. Skal den være? Nej, det er sådan. Det er på Fynsland. Ej, det er sådan en forretningsrejse, ja. Du ved det altså ikke til at holde ud der. Så nu ringer han hjem til Donald og siger, at ja, der sad jeg bare der og læste se og dør hele aften på et dødssygt hotelværelse. Altså. Ej, det var da kedeligt at være på forretningsrejse. Vi kører bare forbi, ikke? Jo, så bare lige se, om vi kan se, hvem der er. Hvad egentlig havde forkyndelse til? Det var Titiani. Ej. Titiani Invernazzi. Hun havde været væk lang tid, mens hun havde ham, den der gamle mand, hun boede hos op ved siden af Jens Ole. Ja. Så havde hun det, hun skulle bruge. Ja, så havde hun det, hun skulle bruge, men han er jo snart død. Det er nok en, om jeg er blevet lidt træt af at være nede, ikke? Af selve miljøet? Jeg er træt af narkomaner, jeg er træt af alkoholikere, jeg er træt af prostituerede, ikke? Træt af at høre på det samme og det samme plader hele tiden. Så... Ja. Så jeg tænkte mig sådan set også at holde op her, ikke? Den 1. november. Det vil du gerne. Ja, fordi jeg synes jeg ikke... Altså, jeg har ikke lyst til at køre over dernede mere. Hvor længe er du har været? Jeg har været siden den 1. april 91. 2,5 år. Ja. Det må også være... Det er også nok. Toppen, du har gjort din gode gerning, så. Det må man sige. Men så har jeg så en baggrund for, at du har været sådan lidt mere stille, end du plejer at være. Det er ikke noget med kollegaer eller lignende. Nej, overhovedet ikke. Det er bare... Altså, jeg hører de samme historier næsten i 2,5 år, ikke? Ja. Og de samme mennesker også, der fortæller dem. Ja. Der er ikke en stor udskiftning. Okay. Så jeg synes, jeg har fået nok. Ja. Fint nok, John. Jeg skal gøre, hvad jeg kan, for at du får en tonerstilling af det, hvor du ønsker det. Og så håber jeg, at vi får lejlighed til at sige pænt farvel og tak til dig, før du rejser. Jeg må give en kop øl en dag. Ja, ja. Er du kendt af politiet i Danmark? Du kan godt tale svensk, ikke også? English. Sagde du ikke, du er svensker? Yes, jeg er svensk. Ja. Are you known in Denmark by the Danish police? Do we know you? Have you done anything illegal in Denmark? No. No? Have you done anything illegal in Sweden? Also no. How much money do you carry on you? 6,000. 6,000? Yes. What are you doing in Sweden? I am salesman. I work for a company. You work for a company? Yes. Lima Hotel, Mike Victor. Lima Hotel, Mike Victor. Come. Første modtager med tak. Linje 10 skifter. You are known by the Danish police. What I am? You have done something illegal in Denmark because the Danish police know you. Yeah, take your food out of the car. Yes, I've been here before. I've been here many times. Yeah, only. But I asked you whether you have done anything illegal in Denmark and you say no. And I now didn't. I'm telling you that's not true because the Danish police know you. And then my next question is, why did you steal a bike here in Denmark? Why I steal it? We charge you for stealing that bike. No, I didn't steal it. I found it. I sort of took it to police. Yeah, why didn't you reach out for us when we came then? Yes. If you wanted to give the bicycle to the police, yes, why I didn't like, you come to us should when I you like, saw the police?
Yes, but should I like crazy to go after you and hello, take yes. bicycle? If it's your meaning to give the bicycle to the police. Yes, but I know when you need but help. We charge you for stealing the bike and you deny having stealing it. Is that right? You charge me that I steal the bike? Yeah. And you say you didn't steal it, okay? Of course, I didn't steal it. Okay. Ben, jeg har en herovre. Jeg går lige op og henter. Ja. Hvor længe har du boet, siger du, på Mændenes hjem? Men hvor kom du fra før? Sankt Hans. Fra Sankt Hans? Ja. Så har du fået en plads herinde? Ja. Direkte fra Sankt Hans? Ja. Hvor lang tid har du været på Sankt Hans? Der er en måneds tid. En måneds tid? Ja, ja. Har det hjulpet med noget? Lidt, har jeg. Men nu får du masser af medicin. Er det medicinens skyld, du står og tripper sig? Hvad får du? 8 metadoner? Og så er det andet medicin, du får? Men du har ikke taget andet? Det er rigtigt. Hvad var? Det er rigtigt. Tag bare ham ned. City Patrulje, det er Henrik. Ja, hej Leif. Hvad kan jeg gøre for dig? En død? Nå, hvorhen nu? Kold Bjørnsens Gade, ja. Nummer 11. Hvad? Er den? Og 010 er dernede, ja. Okay. Det er hotel. Nå, okay. Godt så. Hvad er turist? I torsdags kørte vi jo en aktion mod nægerne dernede på Vesterbro. Den fortsætter vi i dag, fordi vi har stadig beboerklager dernede. Og det er også rigtigt, når vi har set på det, der foregår dernede fra vores observationer, så må vi erkende, at der er alt muligt grund til at tro, at de styrer en væsentlig del af narkomarkedet dernede. Ole, du har noget omkring en opspost, vi kan bruge, er det ikke rigtigt? Jo. Jeg har fået lov til, hos en beboer dernede, umiddelbart overfor, hvor problemet er størst, at komme ind i hendes lejlighed. Og det er et godt sted at observere fra. Og den har vi så tænkt os her at bemande i dag, så ja. Har vognen til at køre ned, så vi kan skride ind, hvis der sker et eller andet. Per, sig lidt frem om selve aktionen. Ja, som sagt, tænker Tom, jeg, at det er sammen. På Vesterbro. På Vesterbro? Kold Bjørnsens Gade. Vi har en død dernede. Okay. Du tager en eller anden med? Jeg tager MD med. Ja, det er godt. Okay. Fortsæt, Per. Tænker så det er sammen, som sagt, i tre kørehold, og så er det meningen, at vi skal tage de handlere, der er dernede mellem nægerne. Specielt med hensyn til, at de står og sluger det og bytter det i munden. Og altså skrive den for handler. Det er hovedformålet. I første omgang i hvert fald. Er det Monet, der går derovre? Ja, det er Monet. Han er stadig forsvundet. Hva? Han er stadigvæk forsvundet. Jeg tror, der er en, der har prøvet. Prøv lige at motionere stikket og... Tag den en gang til ham. Ja, det er præcis det. Der er allerede en 60 stykker derovre. Se, det er pup. Det er meget, jeg har 52 uger til at stå til. Det gør jeg. Det var 51, og her er så over i forsvaret. Ja. Han på cyklen, han forklarer, at han har blevet snydt af de der nære og været 100 kroner tilbage. Det kunne han ikke få. Så han hang lidt med ørerne og gik tilbage til sin cykel igen. Det er ikke sikkert, det er rigtigt, men han havde i hvert fald ikke noget på sig. Se der, han fik også noget nu. Se der nu. Så tager han det ud. Nu får han ind i munden med det, ikke? Tyre eller Per forbindes til Oleskift. Kom, Ole. Er det en af jer, der kan frigøre jer? Vi står med 10 mand hernede næsten. Ja, men kan ikke en, der kan frigøre jer, så har jeg en handel til jer nu. Det er lidt svært. Nå, det er ikke noget, jeg kan være. Satans da. Se, der er nu igen. En gang mere.
Ej, for helvede, jeg kunne smide en bombe i hovedet på. Han har to breve i munden. Ja. Så slipper du billigt her. Første her på Halmtorvet. Men det er helt Halmtorvet. Det er en af de kinder, der er andet erhverv. Meget stort. Mange penge. Mange penge. 1000 kroner. Mere. Mere? Om dagen? Så mange kan du slet ikke noget at tjene med mig? Det går. Du er også til at betale 400 kroner i bøde nu, ja. Ja, det skal jeg helst undgå, ikke? Jo, det er jo det. Det her, det går jo ikke jo, i hvert fald. Vel? Det bliver fuldstændig uoverskueligt på et tidspunkt. Fordi så kommer du til at skylde så mange penge væk i bøder, så du skal ind og sidde i rigtig lang tid. Det duer ikke. Det duer ikke. Så det vil måske være meget godt, hvis du allerede nu kunne finde ud af at komme ud af det, inden det går helt galt for dig. Ja. Du kan se, hvordan de andre ser ud hernede, ja. Det er bare nemmere sagt end gjort. Ja, gud det da så. Men når du ser, hvordan de andre ser ud, så er sikker på, at det ikke er en fremtid, du kunne ønske dig. Nej. Nej. Overhovedet ikke. Så prøv at finde ud af noget andet. Med en læge eller noget, metadon eller hvad du skal have. Ja, det har jeg ikke lyst til. Så vil du hellere ende som de andre hernede? Nej, det har heller ikke lyst til. Det har du heller ikke lyst til. Hvad så? Jeg tror ikke på, at metadon bliver løsningen. Nej, det er heller ikke sikkert, det er. Så bliver man jo bare afhængig af det. Ja. Og han er svenser. Det var han med. Og han har siddet og fikset sig. Og så er han gået bagover, tror jeg. Og så ligger højre arm ud over sengkanten. Og der ligger sprøjten forneden, ikke? Og det tyder på, at han har haft den i armen, og så er han røget ned i det bagefter. Det tror jeg godt, han kan være. Hvad siger du, Henrik? Kan han være 47? Ja, det passer meget godt. Det kan godt. Se, nu skal han hente igen. Se der, nu får han det. Per og Tyge forbindes olieskift. Ja, kom Ole. Vi skal lige hurtigt frem til telefonboks. Der er lige handlet olieskift. Så er vi på banen, du. Godt. Køberen, han er lige gået ind i Demi-kiosken, der ligger i Istedgade nummer 51. Han iførte en sort skinjakke og blå cowboybukser. Hvis I kører lidt længere frem. Og sælgeren står herovre ved telefonboksen endnu. Han står med sådan noget drikkejoghurt i den ene hånd. Ole skifter. Er det ham, der kommer ud der? Bingo. Og sælgeren står herovre ved telefonboksen endnu. En meget mørk fyr. Sort skinjakke, blå kopperbuks. Og så, som sagt, står han med sådan en bager drikke yoghurt. Rolig skift. Jeg står med ryggen til dig nu, Per. Det er noget rigtigt. Er det rigtigt? Ja. Prøv at se, ham der, han bliver tosset. Charlie 11, vi skal have fat. Vi skal hjælpe Tyge. Ja, gentag det. Ja, Tyge, han eftersætter en ned i Absalonsgade nu. Jeg er lige et slagsmål, du er i gang her. Absalonsgade på 30 af. Fik Tyge fat i sin mand? Ja, Møller og Tyge ligger også med nu. Okay, det er okay. Det er skruet til, at jeg ikke bander mig. Det er sådan, det er voksomt ud, så. Nej, det er godt nok. Det er godt nok, mand. Og tag med ind. Det er lidt stof, der ligger derovre, ikke? Ja. Der har været to på værelset. Hvad siger du? Der har været to på værelset. Har der været to på værelset? Der har været en kvinde. Der har røget to forskellige cigaretter. Det skulle ikke undre mig, om det er en prostitueret. En prostitueret. Det skal vi altså have fat i den på tjek. Det skal vi sgu du. Det skal vi.
Ulas. Vi skal vide, om det er ham eller det er en kvinde, der har betalt. Hun kan jo aldrig betale. Der er ingen penge, der er ingen penge af værdi. Nej. Så det bedste er, der er de to muligheder. At døren står åben, og en mand op ad trappen, og så holder døren, så resten kommer ud. Eller også i forbindelse med en udgang. Eller også i forbindelse med en udgang, hvor der kan sidde en homme bagved. Jeg tror ikke på det i forbindelse med en indgang. Det jamen, tror jeg ikke. Der må vi væbne os med tålmodighed. Ja, ja. Fordi at den er for lang, den trap. Der er ikke nogen, der kan snige sig efter nogen op ad den, uden at blive afdækket. Det kan du ikke. Og fordi, hvis døren er låst, jamen, så bliver den først åbnet i det øjeblik, at personen står heroppe. Ja. Og så bliver den altså lukket igen med sammen. Hvis det er, de ser, at vi er med op. Det er en satsning at håbe på, at den dør, den står åbning. Jeg synes virkelig, vi skal planlægge det der med en mand, der gemmer sig heroppe, og som går ind og blokerer døren, på, når der kommer en ud. Hvem skal det være? Jamen, det skal vi finde ud af til den endelige briefing der. Og det kan være, Tom, han har lavet planer for det, men det skal være her også. På Englandsvej, så har vi et signalement af gerningsmænd. Mand 180. Kort mørkt hår. Mørkt minijakke. Hvide bukser. Vi skal i hvert fald lige have fat i den klokke, som siger, hvordan vi kan svare. Det er samme højde, og samme siger mange i øvrigt. Altså mand 180. Hva? Hva? Du må lige tage dig lidt sammen. Blodtøjet. Så, kom. Op og stå. Kom så. Hvad siger du? Det skal du. Hallo. Ja. Hej igen. Kan I hygge jer? Ja. Hej. Hvad har du taget? En lille smule hvad? Heroin? Og ikke andet? Hvor mange bajer har du drukket i dag? Du må lige tage dig sammen, og så svare mig, når jeg spørger dig ad. Fordi ellers så får vi en læge til dig. Du er interesseret i at få en læge. Skal vi lige at ødelægge hele dit fix? Skal du have en modgift? Nej, men så må du lige tage dig sammen. Skal vi ødelægge fikset for dig? Ja, så. Nå, det er ikke noget. Alfa, her er også overhovedet smalte kamp. Der er en lægeambulance, hvor I kigger plads. Med en modgift, om det er 10 skift. Nej, hvis vi ikke har modgift, så bliver jeg dødssyg. Så vil jeg ikke have. Så skal du eddermame skynde dig at tage dig lidt sammen, du. Nej, det er det, du ikke gør. Jo, jeg tror, jeg bliver alvorligt. Der var utroligt så meget liv, der kom i dig lige pludselig. Jeg mener ikke ham, at han skifter pengene om. Det gør han heller ikke. Ham, som vi ikke får det med, hvor I optager de fem, der sammen med Jønsson, der er også en på cyklen, der køber, som putter det ind i munden, putter to pakker ind i munden. Men der er deres to nede om at sælge til ham. Det er helt klart, den ene han har stoffen, den anden har pengene. Mm. Vi så det. All of the same, vi så det. Vi tænkte, ham og jeg er lige særlig en vis. Ham også det, jeg gør. How much did you get from him? That's the point, because I didn't give him anything. Skal vi ikke bare droppe det der, der giver ikke en skid? You got the money from him, and you gave him the heroin. No. I saw it all. I was not having heroin. I was not having it, I was looking for it. Det gider ikke. Nej, det kan ikke bruge til. Der er åbenbart nogle stærke stoffer nede for øjeblikket, Claus. Ja. Det var nummer 5 på 2 dage. Ja. Dem vi kender til. Ja, det er det. Og det er de ikke givet til. Nej. Sagsbehandleren lige før også lige været ud til en dø. Det var da på hotellet, ikke? Ja, det var den. Det er også sådan en. Ja. Det er en af samme skuffe. Det er fordi priserne bliver dumpet for øjeblikket, så tager de for meget, ikke? Se, der har vi
Hvem har vi gående der, ikke? Det var Monet. Det jeg gerne vil have at vide, det er, hvor meget betalte du for det? For de to pakker, du fik? 600 i det hele? Mm. Godt. Og hvad vil det sige? Er det 300 for hver? Mm. Godt nok. Har du købt den samme person? Nej, det er nogle mere. Nogle mere? Ja, nogle har kugt, nogle har kugt. Ja. Det ene, er det kugt? Ja, det hvide, det er kugt, det hvide. Det hvide er kugt? Ja. Og det brune er heroin? Ja. Godt. Nej, der er en, der er gået koldt der på skarpen. Det er der også, ja. Der er sgu noget ret kraftigt på i dag, tror jeg. Ja. Det er jo lige selv, hvad det er for. Kom. Så går vi en tur. Godt tur. Nej. Op og stå. Kom så. Sådan. Nu må du tage dig lidt sammen. Nu er det anden gang i dag. Hallo? Hallo. Ja, det går sgu ondt, men ja, nu må du lige tage dig lidt sammen, du. Du skal vise os lige nu, at du kan klare dig selv. Ja, det er god i himmelen, jeg kan. Det kan du. Er du nødt til at gå? Nej, jeg er smag, så det er frisk. Ikke? Ja, det. Jeg bør sidde og... Ikke så ringer jeg efter en ambulance. Kig lige. Ja, okay, vi kigger. Okay, yes. Tak. Fint er her, og Mads kommer om lidt. Nogen har glemt. Perfekt. Godt nok. Venner af folket, alting går tilsyneladende efter planen, som nogenlunde. Der er lidt småting, vi lige skal have på plads. Vi har fået ransagningskendelsen til fire steder for retten. Retsbogsudskriften på den ene er her. De tre andre har urepatruljen fået. Og det er, hvor det vi aftalte med dem, at de kører de der objekter, de tre andre. Objekter, som vi har fået, det vi er blevet sat til. Så vi har fordelt opgaverne imellem os. Vi har snakket lidt, Dan og jeg, omkring, hvordan vi gjorde Ole med. Og jeg tror, løsningen bliver det, vi drøftede, at vi vælger at placere nogen ind i gården. Nogle få stykker, fire, ind i gården. Og der skal vi altså ned og have fat i nogle mennesker i de lejligheder, der vender ud mod Istedgade. Og prøve på at mod gode ord og slet betaling, at få dem til at lukke os ind af hoveddøren og ud af bagdøren til kældertrappen, så vi kan være på kældertrappen med udgang til gården. Godt. Okay, klokken 19 er der briefing her. Nej, slut og rolle, det bliver i paroltalen, for vi kan ikke være her. Klokken 19 mødes vi i paroltalen, bortset fra observationsholdet. Tak for nu. Hvor mange mangler radio? Hånden op! Brian, har du radio? Ham. Du har ingen radio. Du sørger for dig selv. Ja. Ikke tyv. Jeg prøver lige at snakke med Janne og Søren om ham der, fordi de kommer jo med hjemme. Janne og Søren? Ham der. Han vil også godt. Ham der. Janne, prøv at kigge på ham der med skallet. Du har ham også der. Og Søren med. Jamen, siger han jer noget? Jamen, jeg tror, at Søren ved, hvem han er. Vi fik kigge på billederne i år. Jeg ved ikke godt, hvem han er. Men er det en, I ser dernede? Nej, fordi han er lige til spillet. Han sidder, jeg tror, det er næsten 4 år. Vi er lige på at slå ham op. Dan, fortæl lige om din opgave herfra. Bare kort. Hvordan kommer du ind? Vores opgave, hold af, det er at sørge for at komme op til døren. Hvis den er åben, så giver det ikke nogen problemer. En mand op sørger for at holde døren, og resten de følger lige efter. Og så ellers ind og sætter os ind i rummet derinde, det vi har fået oplyst af dig. Ja. Hvis døren er lukket, så er en mand om bag ved døren, og så må vi sørge for at holde dem nede over i kælderen. Ja. Og dem ude ved porten, de skal sørge for, at der ikke kommer nogen ind. Ja, herude. Herude, ja. Ja, det var da godt, du nævnte det. Kisser, det har jeg glemt at sige. Så det er godt, at Dan han nævner det. Jeres opgave er jo ikke alene låse op. Men i det øjeblik, vi er fremme ved objektet, så skal der jo ikke være passage ud og ind. Jo, ud. Meget gerne. Lad dem bare komme ud. Men ikke ind. Vi skal ikke have flere inde, der er i det øjeblik, som vi besætter objektet. Det var godt, Dan. Du fik det med. Ja. Nu er klokken 10 minutter i 8.
Jeg forventer, at vi er på plads og klar til at gå ind klokken 8:30. Kan vi det? Ja. Okay. Held og lykke. God tur. Jeg har en elektrik. Og her i DR10 har vi forbindelse med nogen i området. Kom. Vi er inde i opgangen, kan I høre. Nå, det er politiet. Og vi har dog gået gennem deres lejlighed. Vi skal lige ud på bagtrappen. Ja. Tak skal du have. Hej. Jeg er klar over, at det er modtaget slut. Nej, de er inde i opgangen. De vil ikke sige noget. Jeg forstår det godt. Og Tom, vi opholder os i opgangen lige over for porten. Gæsten skifter. Ja, det er orden, Kisser. De andre er inde i opgangen. Derfor vil de ikke sige noget. Det er forståeligt. Modtaget slut. Kom, Ole. Modtaget er slut. Satans også. Det vil sige alternativ plan. Hvad mindre han kan få den åbne? Tom, vi er her. Ja, det er orden, Claus. Jeg har set, at døren er blevet skulle lukke igen. Den er lukket igen. Okay, jeg skal prøve. Jeg kunne gå lidt længere ned. Ja, det er det. Ole, ja, Ole er så bedre. Ole, du går klart og tydeligt igennem. Kom. Nej, mand. Du lige om øjeblikket går vi fire mand over til døren og sætter os på rapporten og venter på en udgang. Når vi går derover, så går vi ned og holder folk ind i kælderen. Altså, I holder dem ind i kælderen. Samtidig så skal pladsen frem nu og lukke porten, så ikke nogen ind, så ikke der kommer nogen ind af porten. Så sidder vi kun og venter på en udgang, så skulle vi ind. Vi får en præg, når vi går derover. Ole, skift. Det var lige netop, hvad jeg ville have vidt før, men det er modtaget. Nej, man skifter. Kirsten, lytter du med? Ole skifter. Så er det Ole, rigtigt. Ja, Ole, og jeg gør mig klar til at løbe fra den anden side af gaden over til porten, og sørge for, at der ikke kommer yderligere ind. Kirsten skifter. Og Tom, har vi forbindelse til Ole skifter? Ja, kom Ole. Og Tom, vi er klar til at rykke frem mod trappen. Får vi præt lige så snart, vi forlader opgangen. Ole skifter. Kirsten, var du med på den kamp? Ja, men vi går over nu og stopper al indgang. Kirsten skifter. Og Tom, så sker det. Og Nøgman, du hører med. Ole skift. Vi går i kælderen nu, Ole. Nøgman skift. Øjeblik, der kommer to mand ned ad trappen. Vent øjeblik. Vent lidt, Ole. Så skal de være der, venner. Ja, ja, der var det. Det var synd ikke, de var nødt op på mig. Ja, Ole. Jeg har jo sat ind på trappopgangen. Vi afventer. Kirsten, kan jeg lige præge, at han kigger ud? Sæt, ikke de var kommet op på trappen på det tidspunkt. Aktien fra alle! Aktien fra alle! Slut! Og vi holder lukket nu. Hvor holder du fingrene helt op? Så bliver det ud her. Kør, tænd bare det blå blinker fremad, Claus. Vi har ikke tid til det her.
Ja, vi fremmer om 10 sekunder, og aktien fra alle. Jeg gentager aktien fra alle nu. Åb munden. Det bliver lige visiteret, ikke? Ja, godt. Det er en lille kniv. Den fisker du lige stille og roligt frem. Så ligger du den det her. Hvad for noget? Jeg holder den hele tiden i lommen, jeg holder alt lige. Hvor meget har du fået i løn? Det har jeg fået 3.000 kroner. 3.700? Ja. Hvornår har du fået dem i løn? I dag. I dag? Ja. Tag lige den der jakke. Her i dag. Hvad for noget? I dag jeg er herude. Du har hævet dem i dag? Ja. Alle 3.700? Ja. Skal du ud og rejse? Ja. Går du bare med dine rejsepenge som her? Hvor holder din bil hen? Det holder på Valdemarsgade. Valdemarsgade? Hvad er det for bil? Det er jo ikke noget, jeg vi begynder at komme ud til jer nu og tjekke dem. Enkeltvis bliver de ført ud til jer. Skift. Modtager, vi er klar til at modtage. Okay, slut. Hvor mange penge har du på? Jamen, så skal jeg jo til at tælle op, så du kan lige så godt sige det. Nej, jeg selv ikke. Det er mine egne penge, du så. Ja, det er dine egne penge, men derfor kan jeg godt spørge, hvor mange du har. Hvorfor spørger du om det? Fordi det er interessant. Hvorfor spørger du? Du må ikke spørge mig, hvor mange du har. Prøv nu de hænder derop. Jeg skal sige, hvad det er, du har med papir. Ja. Ja. Ja, det er du ærlig nok. Hænderne op. Hold hænderne derop hele tiden. Må lige se, hvor du har hænderne. Og på den anden hånd også. Hvad har du lavet oppe i den kilde dag? Jeg har været det her. Ja, du har været her. Ja. Jeg har været og hvad lavede du? Ja, vi spiller kort. Spiller kort? Om penge? Nej, vi sjov kaffe-tid. Om kaffe? Ja, kaffe-tid. Kaffe og te? Ja, det er sådan mellem. 3.000 her den 20. 22. Skal jeg betale regninger? Det har jeg sgu ikke engang den første. Er det godt at være arbejdsløs, så man kan have 3.000 her sidst på måneden? Jamen, Det er værd, vi skal skifte værv på dine. Hvad? Du spurgte dem noget? Ja, men jeg har børn og mine... Ja, du har børn, men de koster vel penge. De tjener vel ikke penge til dig? Ja. Jeg har en computer til herude. Ja. Kom lige på den. Yes. Oplyst dit CPR-nummer. Ja, hvis du har noget navn. Har du visiteret dig? Han er fuldstændig børstet af. Godt. Så... Det er Mads ude. Ja, hun er kommet ned op. Nå. Det er også sådan, der var vi så over. Jeg prøver lige at skabe min termin. Ja, men jeg har lige sagt til dig, jeg går sgu ikke rundt med alle mine penge til termin i lommen, vel? Det er helt andet spørgsmål, men jeg skal betale din termin. Ja. Du kan, jeg har en, ligger i hjem. Du kan godt sige det. Vi er ikke forkert mennesker, forstå. Nej, det siger jeg heller ikke overhovedet, ikke? For det er altid, jeg har regninger, men det er ikke forkert det. Syg på. Vi afbryder det der nu, og så lader vi hundeføreren arbejde med det der. Før ham derude til vognen og får ham registreret. Og Dan, så lader hundeføreren arbejde med det der. Det var det, vi aftalte. Det kan vi få lavet lokalet. Hej, Niels. Kan du sende 001 ned i Eskilsgade 22 til afhentning af to anholdte? Gider du gøre det? 052. Ud for nummer 22. Kan du høre mig nu? Det lyder godt, Niels. Okay, det er godt. Hej. Du siger til, hvis du skal hjælpe. Okay, du. Væk. Godt. De oplysninger, som vi fik, som sandsynliggør, at der ville være leveret stoffer en halv time efter, vi var gået ind, det har uroen fået bekræftet. De har rent faktisk gået ind. Et af de andre objekter, det var nemlig leverandøren af de stoffer. Og leverandøren bliver taget, før han når hjemmefra, men de har, indtil videre har jeg ikke hørt, at de har fundet stofferne. Så vi er rent faktisk kommet en halv time for tidligt.
Og efter de oplysninger, vi har, så skulle leverancen have været 100 gram ren heroin. Så vi har måske været lidt hurtigt aftrækket. Men igen, så kræver det også stadigvæk, at vi skal have et tidspunkt, når stoffet kommer. Ja, okay. Det er det. Og hvor mange får vi til at sige det dernede? Altså, der har også været stof der for et par dage siden. Et par dage siden, ikke? Det ved vi jo. Hvor ved I det fra? Tilsyneladende masser af stof dernede. Det er bare et spørgsmål om, vi er uheldige og kommer på et forkert tidspunkt, ja. Ikke? Vi fik at vide, at i mandags, ja. Hvis vi var kommet ind, jamen, så har der været i hvert fald 100 gram. Nå. Men de oplysninger, dem får vi jo ikke frem, ja. Nej. Dem har vi så fået frem i dag. Og så får vi også at vide, jamen, det er bare ærgerligt, at I kommer i dag, for der er ikke noget i dag. Så. Okay. Det er vilkårene, når man arbejder sådan lidt på lykke og formen, ikke? Det er... Ja. Nu er der jo selvfølgelig sket det, at vi har givet dem en alvorlig forskrækkelse dernede. Og klubben bliver lukket fuldstændig, som jeg sagde i briefing efter ejerens begæring. Men det er helt klart, at klientellet prøver på at etablere sig et andet sted. Det skal vi nu prøve at hindre, at de simpelthen starter op et andet sted. Fordi narkomarkedet har vi jo ikke ødelagt. Leverandøren går stadig rundt, i stedet mellem sin bopæl og sit leverancested, der nu er smuttet. Og han vil gøre alt, hvad han kan for at skabe et nyt leverancested, så han kan blive af med sine stoffer. Så nu skal vores fremtid prøve at koncentrere sig omkring, hvor prøver de at danne en ny klub? Og så må vi se, hvad vi gør ved det. Så hold øjne og ører åbne i de kommende dage her for den indsats. Ellers så vil jeg sige tak til jer alle sammen. Jeg synes, I gjorde et fantastisk stykke arbejde. Ikke mindst tak til alle dem, som har lavet forarbejdet ved opsposter, ved kontakter, ved henvendelser til borgere og alt muligt andet. Det har været et kæmpe arbejde.